Hvordan har du det i maven efter sådan en World Cup? Jamen, jeg har det rigtig godt, og er, jeg er så småt ved at komme ned igen og slappe lidt af igen og ligesom få ro på det hele. Og nu har vi været til indsyning i forgårs med unghængstene, og der er sket mange ting. Men nu begynder jeg sådan lige at komme tilbage igen og til hverdagen, så det er fint. Jamen, jeg bruger i hvert fald altid lidt tid på at få dem trænet lidt ned i gear igen. Fordi jeg mener, at hestene er lige så meget sportsudøver som os andre. Og hvis man er yder 100%, så er det vigtigt at få trappet langsomt ned igen, så man kommer ned i gear. På derfor så rider jeg lidt let og galopperer lidt let sæde og strækker dem godt igennem, så de får mælkesyren ud af kroppen, og det gør jeg faktisk allerede de første par dage efter, altså allerede, måske de får en dag, hvor de går på fold, og sådan, og så begynder jeg allerede igen. Og så får han selvfølgelig også stadigvæk foldtid og sådan noget efter, men jeg tror på, at det er rigtig, rigtig vigtigt. Så kan han få lidt mere fri, når han er blevet trappet ned. Inden sådan et stort stævne som World Cup, der træner man selvfølgelig hårdt. Har du ændret noget på den måde, du har sagt på i hverdagen? Vi har jo normal træning videre, og bare troet på det system, vi nu engang arbejder under, er det, der fungerer. Og det tager altså nogle år at få uddannet hestene her derhen, og det er helt klart det der bundsolide grundarbejde, der begynder at virke. Det er helt klart det, der gør den store forskel, og jeg har været rigtig glad for, at Lars har været her og været et par dage op til stævnet og været med til stævnet i Herning. Det har været rigtig fedt. Vi giver energy control daily til os til Zach, og det gør jeg for at få maksimalt ud af hans energi, så han ikke bruger det forkert, og han ligesom har overskud til det, i og med, at det er meget, meget krævende at gå en Grand Prix. Og det er vigtigt, at hestene har noget ekstra energi, og ikke har brugt det på alt muligt andet. Så, og det synes jeg, energy control virker rigtig godt til. Så det er jeg rigtig glad for. Hvad er den næste plan for Zach? Det er at ride endnu en World Cup-kvalifikation i Salzburg i anden weekend i december. Så lige nu så skal han lige ned og sådan trænes helt roligt igen og få lov til at få lidt fri også. Og sådan helt back to basis. Og så lige så stille, når vi kommer lidt nærmere Salzburg, så træner vi ham lidt op igen og sætter ham op til stævne. Og det glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme derned og ride, og det er lige før jul, og jeg tror, at det er rigtig, rigtig fedt. Jeg har i hvert fald hørt, at det er et fantastisk stævne, og jeg tror, det bliver rigtig fedt.